men jeg er kommet i dag for at fortælle jer lidt om nogle koncepter, jeg prøver at indføre i mit liv. Det her det er min ven Andreas. Vi har delt lejlighed i 8 år, indtil han besluttede, at han hellere ville være sammen med en pige. Men Andreas og jeg, vi delte lejlighed, vi havde det meget sjovt. Og en af de ting, vi lavede meget, det var, at vi spiste pizza. Og vi kunne godt lide pizza. Vi har et rigtig godt pizzeria på Frederiksberg. Og det vi fandt ud af, det var, at vi spiste ret ofte den samme pizza. Eller den samme art af pizza. Vi havde måske 5 pizzaer, vi sådan shufflede lidt imellem. Men det var altid nummer 5 og nummer 9 og nummer 36. Den med kartoffel og pesto. Så vi fandt ud af, at nu skulle der ske noget nyt i vores liv. Så vi opfandt det her. Det er ikke noget, altså vi har ikke opfundet pizza-brosyren. Vi har opfundet noget, der hedder pizza bingo. Hvor man ringer ned på pizzeriet, og så siger man tilfældige numre til pizzamanden. Og så spiser man det mad, man får. Og det er altid meget spændende, hvad man får. Mareridtet er jo stadig at få en stor mayonnaise. Men som regel, så går det meget godt. Man skal også prøve at holde sig ude af den, der hedder børnepizza, og salater er heller ikke skide godt. Og det fungerer så på den måde, fordi det, der så sker, det er, at folk begynder at manipulere med systemet, så de siger altid numre mellem 5 og 10, fordi det er de gode pizzaer. De kedelige er oppe i starten, så kommer nogle gode nogen, og så kommer der en mulig mærkelig, som er lidt for tilfældig. Så det vi gør nu, det er, at man peger et tilfældigt sted i menukortet, og så er der en, der siger et tilfældigt nummer, og så tæller man derfra. Så man har sådan 2 tilfældige faktorer, der gør, at der ikke er nogen, der kan lure, hvad nogen får af pizza. Og det kan gå frygtelig galt. Ja, der er, nogle gange så taber man, og nogle gange så vinder man. Som regel, så får man bare et eller andet, der er mærkeligt. Nå. Så opfandt vi noget andet, det hedder kogebogs bingo. Så slår man op i på en tilfældig side kogebogen, og så prøver man at lave den ret, der er, lige meget hvad det er. Det spillede vi kun én gang. Der fik vi, hvad var det? Det var sådan en kyllingesuppe, der skulle koge i 3 timer med noget hjemmelavet korianderpasta. Det kostede 400-500 kroner at lave. Så havde vi inviteret vores ven Peter med over, fordi nu skulle vi fandme have god mad. Og der var så mad til 2,5 personer, og så måtte vi gå på McDonald's bagefter. Så kogebogs bingo, det var ikke nogen succes. Og så fortsatte vi, så opfandt vi drinks bingo. Så hver gang vi er i byen, så bestiller vi tilfældige drinks. Ud fra pizza bingo systemet. Og det går også som regel nogenlunde. Så har vi lavet is bingo. Så inden du går ind i isbutikken, så siger du et nummer, og så tæller du iskasser i boksen. Og så tager du den is, som det nummer, du har sagt, er. Og det smarte ved isbingo, det er, at kioskmanden han sætter boksene tilfældigt ned i fryseren. Så der behøver man ikke have mere tilfældigt, end man bare siger et nummer. Er nogen, der kender det her? Det er M-bladet. M-bladet, de har i mange år haft sådan noget byanmeldelser, hvor de anmelder en eller anden tilfældig by, og så skriver de, klokken der og det var vi på den bar, klokken der og det var vi på den bar, og så står af skalderisikoen i Esbjerg, og sådan nogle ting, der er rart at vide. Vi har gået meget i byen i København, så nu fandt vi ud af, at nu skulle prøve noget nyt, så vi indførte byturs-bingo. Og det går så ud på, at man mødes ind på Hovedbanegården med alle de M-plader, man kan skrave sammen. Det ser så sådan her ud. Så lægger man M-pladerne på jorden, og så slår man med en terning, og så tager man et tilfældigt M-blad, og så tager man toget derhen, hvor det er. Og så tager man på den bytur, de har været på. Og her har vi så snydt lidt, så vi tog Skive og Frederikshavn ud af København. Fordi det var simpelthen for uoverskueligt. Eller det er ikke så meget at komme derop, det kan man godt. Det er mere det, når man skal hjem klokken 6 om morgenen fra Frederikshavn på en søndag. Nå, det var byturs-bingo. Vi har lige været i Odense. Det var en fantastisk bytur. Som man går tilbage, så kan man se her. Det var bodegaen. Australian Bar i Odense er faktisk lige så slem som den i København. Byturs-bingo. Ja, det var så ikke... det er fordi, at vi tager på ferie nogle gange, så fandt vi ud af, at vi tager på ferie det samme sted, som alle andre tager på ferie. Det var røvsygt. Så det her, det var en illustration af folk, der tager på ferie det samme sted. Det vil vi gerne undgå, så vi opfandt noget, der hedder flybingo, hvor man tager på ferie et tilfældigt sted. Oprindelige plan, det var så at dukke op ude i Kastrup Lufthavn, og så købe en flybillet et eller andet sted hen, 4 mand høj, og så tage på ferie der i 5-6 dage, hvor det nu end var. Men så fandt vi ud af, at det kostede jo 5.000 at flyve til Stockholm, hvis man først gør det ud i lufthavnen. Så vi måtte arbejde lidt med konceptet. Så vi indførte ham her. Han hedder Rasmus. Og det vi gør, det er, at vi sender et nummer til Rasmus. Så vi har lavet en liste
over alle byer, man kan rejse til i verden. Som starter heroppe ved nummer 1, og så ender den nede ved nummer 1108. Så han har den her lang, lang liste, og så har vi slettet alle byer, hvor nogen af os har været før. Så vi kan ikke komme til London og Paris. Det var det, tror jeg. Så der er kun mærkelige byer tilbage. Nå ja, så gør vi det. Vi sender ham hver et nummer, 4 tilfældige numre. Så lægger han numrene sammen, og så forsøger han at købe en flybillet til den destination på vores afrejsedag, afrejsedag og hjemkomstdag. Og der har vi så 5 enkle regler for de her flybilletter. Der er ikke nogen, der har måttet være der før, så der er ikke nogen, der skal sige, vi skal ikke overse det der, jeg ved, hvor vi skal bo, og sådan nogle primitive ting. Så må det maks. Koste 2500, fordi vi er fattige. Så kan vi kun rejse mod syd, men det er, fordi vi ikke vil til Norge. Så skal man kunne drikke, så vi kan ikke ende i et eller andet, jeg ved ikke, hvor man ikke kan drikke, men altså Saudi-Arabien eller sådan. Og så må det ikke kræve visum, fordi man kan ikke få et visum, uden man ved, hvor man skal hen. Nå. Det vi så gør, det er, at vi så mødes ude i lufthavnen, har vi altid meget god tid, fordi vi mødes som regel klokken 9 eller 8. Vi skal som regel aldrig flyve før klokken 4. Og så siger Rasmus til os, I skal til et eller andet sted. Og så den første opgave, det er altid at prøve at finde ud af, hvor fanden skal vi bo, når vi nu kommer til Istanbul, for eksempel. Det er et fedt koncept, som vi har gennemført et par gange. Men det lykkes altid at finde et sted at bo, så vi bruger Airbnb og hotels og TripAdvisor. Vi har faktisk ikke måttet sove under en bro endnu, men det kommer nok en dag. Så her, der er 2011, der er vi i Kiev. Jeg har svært ved at rente ret meget for Kiev, udover at man kan sige, det er dyttet en vodka. Og så siger hun, gør man sådan her, og så får man 4 vodka. Det var Kiev. Så her der er vi i Antwerpen i Belgien. Der spiller vi så ølbingo. Nu er det fordi kameraet ikke lige er skarpt, at Peter er så tåget bag i. Men Peter han tabte faktisk stort den dag i ølbingo. Han fik 1,5 liters 9% øl. Sådan en mammutflaske. Andreas over til højre, han fik 300 gram ost, fordi det var der ikke. Det var der i... sådan er livet. Det var der i ølkortet. Så Andreas havde det ret kedeligt, og Peter han skulle hjem og sove. Nå, her er vi så i Istanbul i år. Og grunden til, at billedet ser sådan derud, det er fordi, at vi har en... man kan ikke tage gruppebilleder uden at nive hinanden, fordi ellers bliver de for kedelige. Så man skal altid huske at nive hinanden, når der er gruppebilleder. Så derfor folk ser sådan lidt for pint ud. Og så når vi endelig er på tur, så prøver vi at lave det, som de lokale laver. Så i år, der var der jo oprør, så der har vi jo... Der har vi virkelig forsøgt at bidrage til det. Ja, så drikker vi. Det er en af de andre hobbyer, vi har. Og så laver vi jo det, som man laver som turist. Så her der er vi jo turister med stort T. Nå, men det var jeg bare lige for at fortælle jer lidt om bingo-ting, man kan lave i sit liv. Og det handler om at starte småt, ikke? Så man kan starte med pizza-bingo, ikke? Det er ret. Altså, om ikke andet, så kan man bare tage en ny runde. Så koster det 50 kroner, eller 58, for hver forsøg. Og så kan man ligesom skalere det derfra. Så det var en opfordring til at indføre lidt mere bingo i livet. Det var det.